Danske Lasse Bosen har kastet en bold, der i den grad har været en succes i Kenya. Bolden er grebet. Derfor var omkring 500 børn fra Nairobi slumområder samlet til en dag i street handboldens navn. Lejen har været centrum i projektet, der ikke er tænkt som en sport. Og børnene har forstået projektets budskab, hvor resultatet er meget positivt. Ja, det er mere end hvad jeg håbede på. De har forstået værdien, de har forstået hele konceptet bag det. I Kenya har man også fået en øjne op for, at det danske projekt egner sig rigtig godt til landets slumområder, og det har givet mod på mere. This is an activity which I think the ministry we are willing to chip in and actually support. Den kenyanske opbakning får da også Lasse Bosen til at se lyst på fremtiden. Jeg bliver motiveret ekstremt meget til, at det skal ikke stoppe på nuværende tidspunkt. En holdning, man deler i Kenya. Yes, I can tell you that street handball has a future in Kenya.